Så hoppede vi lige ind i 2018. Eller det gjorde vi sådan set for 12 timer siden. Men det er i hvert fald blevet 2018 nu. Et helt nyt år. Frisk på en ny. Så lad os egentlig bare begynde. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der står jeg herude ved sådan en slags gammel skole. Jeg tror ikke rigtig, den bliver brugt mere. Og det er simpelthen fordi, at det var nytårsaften i går. Den 1. januar. Det var en super fed aften, og jeg håber selvfølgelig, I også har haft en rigtig, rigtig fed aften, og ikke sprunget jer selv i luften. Og så vil jeg selvfølgelig rigtig gerne ønske jer alle sammen et rigtig godt 2018. Men jeg håber i hvert fald, det kommer til at køre for jer i det nye år. Men jeg har simpelthen sådan en her familiepakke her fra Til Hansen. Familiesortiment hedder den, og den er fra Til Hansen. Og den skal vi prøve i dag. Vi skal simpelthen bare prøve at lege lidt med de forskellige ting. Der er en masse lækre ting her i. Så ja. Men for at gøre det endnu federe, så har jeg simpelthen også lige taget mit GoPro med. Af den grund, at så kan vi komme helt tæt på vores fyrværkeri. De ting, jeg gør i den her video, dem skal I ikke gå hjem og gøre selv, fordi det er kun for idioter som mig. Husk selvfølgelig sikkerhedsbriller altid, så undgår I at miste synet eller miste en hånd. Lad os komme i gang med at eksperimentere. Jeg tænker her til at starte med, der tager vi 4 af de her Thundershot og sætter dem her. Er I klar, drenge og piger? Nu kører vi. Oh shit, oh shit. Oh shit. Her har vi resten af dem. Nu håber jeg ikke, at Rihanna er lige oppe i kameraet, men lad os lige fjerne den. Okay, så vi tager den her ildsøjle nu. Gør vi det sådan der. There we go. Sådan der. Så skynder vi os lige at kigge på den. What? Der var gang i den. Der var 3 heksehylde i. Så er det blevet tid til alle heksehyldene. Jeg tror, der er 15 eller sådan noget, eller 20 styk her. Så lad os prøve at tænde dem alle sammen på en gang. Husk at holde jer for ørerne, jeg er bange for høje lyde. Så kører vi, og kører på at køre. Okay, det bliver nøje. Hvorfor antænder de ikke hinanden? De gjorde ondt i ørerne, det der. Og mit GoPro, det kører stadig. GoPro-kameraet er bare fuldstændig flækket, prøv at se. Altså, den filmer stadig. Okay, man kan bare tørre det af. Okay, alle sammen, så det vi skal prøve nu, det er simpelthen den her isblomst. Vi skal prøve at sætte GoPro her på siden af den. Og så mounter vi det på fyrværkeriet her. Og så filmer den lige ind over det. Væk, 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 væk. Så nu kører vi. Batteri. Wow. Oh. Prøv lige at se den der jo. Og gå på, filmer stadig. Nu ved jeg ikke, hvad der sker her, men nu prøver jeg bare at fyre alt det lort her af på samtidig. Er I klar? What, der røg noget derovre. Fuck. Holy shit, mit GoPro. Er det dødt? Han har lige overlevet 5 fontæner. Det eneste, der ikke er ødelagt, det er det her om, hvor SD-kortet sidder i, og det er så også det vigtigste. Men kan vi lige skrabe overfladen her? Ja, ja. Og den filmer det hele. Det er et af de gamle GoPros, jeg har købt brugt. Lad os komme videre til noget mere fyrværkeri. Futte! Totalt drengerøv det her, mand. Bruh. Er det en fuser det der, eller hvad fuck sker der? Det tør jeg ikke gå tilbage til det her. Man skal aldrig gå tilbage til en fuser. Ah! Ja, derfor. Nu prøver vi den her ildsøjle her. Så er vi i gang. Så har vi 2 romerlys her. Skal vi lige tørre for, at de begge to tænder på samme tid. 3. Er der ikke mere? Nu prøver vi at fyre sådan en her ekvatorraket af. Den gav et højt brag. Lad os prøve igen. Fuck!
Fuck, det var sygt det der. Heldigvis nåede jeg at komme langt nok væk, til det ikke var farligt. Husk ikke at prøve det derhjemme. Så tager vi to kæmpe heksehyl her. Oh shit. Det kommer til at sige højt der. Okay, så vi har simpelthen lige mødt Emil. Ja. Yeah. Hvad så Emil? Ikke så meget. Går det godt? Ja. Men jeg var egentlig bare på vej hjem, og så stødte vi simpelthen på ham her. Så vi bliver nødt til at fyre noget mere af, fordi det kan vi ikke lade være med. Vi tager en raket. Vi tager en raket, og hvad gør vi med den? Så knækker vi pinden her. Det er en glød raket. Og vi skal bare lige sørge for, at der ikke er nogen i vejen og nogen bygninger tæt på, fordi at, det kan være farligt. Åh. Oh. Så har vi den. Væk. Nej, nej, nej. Oh, fuck det. Væk, væk, væk. Nej. What? Den fløj direkte op i blæst og alt muligt. Det virker faktisk stadig. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at smide et like og subscribe. Jeg håber I kunne lide den selvfølgelig. Det var ret sjovt at lave de her fyrkerieksperimenter. Super fedt at I gad at se med, hvis jeg set hertil. Skriv i kommentaren om I havde en god nyhedsaften. Det håber jeg selvfølgelig I havde. Og så skriv hvad jeres yndlingsfyrværkeri er. Sidst men ikke mindst, dagens shoutout kommer her. Men ellers håber I får et super fedt år her i 2018. Og så er jeg ikke så meget at sige en fortsat god dag. Vi ses en anden gang. Hej hej.